lårer, skal lige varme stemmen lidt op. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Så i dag har jeg tænkt mig at lave en masse sketches, som handler om ting, jeg gjorde som barn. Lad os se, okay. Den første... Ej, de er så sjove, de her. Så den første ting, der er helt sikkert ikke den eneste, der gjorde det her. Men lige pludselig spontant ryk rundt på mit værelse midt om aftenen. Og det er altid midt om aftenen lige pludselig, jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke engang, hvordan det er muligt, jeg har fået ryk rundt på mit værelse. Fordi mange ting er jo sindssygt tunge. Og jeg har jo ikke været særlig gammel. Alright, number two. Den næste ting, der var jeg en lille smule snedig og udspekuleret og tavlig faktisk. Det var typisk en fredag eller en lørdag, hvor vi har fået lov til at få blandt selv slik. Og det er som om, at slik det smager bare bedre, når ens søskende ikke har mere tilbage. Så jeg kunne finde på at gemme mit blandt selv slik og lade som om, at jeg ikke har mere tilbage. Og så min søskende havde spist alt deres, så vil jeg finde mit frem igen. Haha! Og så vil jeg bare nyde det. Langsomt og bare... Ja. Hvor meget slik har I tilbage? Jeg har... 8 stykker tilbage. Jeg har ikke mere tilbage. Wow, vi har spist hurtigt. Sidste. Haha! Ej, hvor er du tavle. Må jeg ikke få et lille stykke? Number 3. Som I nok ved, så har jeg jo en rigtig stor familie. Jeg har rigtig mange søskende. Og vi havde en regel derhjemme med, at vi ikke rigtig låste døren, når vi skulle ud på badeværelset. Fordi vi som sagt rigtig mange. Det overholdt vi jo så ikke altid. Fordi det er jo rart at have sit privatliv, og det er rart lige at låse døren. Men når den dør så blev låst, så er det som om, at mig eller en af mine andre søskende, så skulle vi også ud på det badeværelse, og det skulle være lige med det samme. Ikke engang fordi man skulle ud på badeværelset, man skulle bare drille. Man skulle bare være tavle. Number 4. Det næste, det er også en klassiker at optage sig selv, når man synger som lille. Fordi man synes åbenbart, at man har et kæmpe sangtalent. Og det havde jeg selvfølgelig også. Så ville jeg gå ind på YouTube og finde nogle sange bare med lyrics. Og så ville jeg optage mig selv, synge de her sange. Og så skulle jeg selvfølgelig lige høre det tilbage bagefter. Og det lød bare godt. Spin my wings and fly away. Don't believe I can fly. I believe I can fly. Fly. Oh. Wow. Number 5. Jeg kan tydeligt huske som lille at ligge i sengen og pludselig bare tænke, nu skal jeg blive fit. Jeg skal komme i form. Og så bare det der med at lægge sig ned på gulvet og pludselig bare begynde med at lave sindssygt mange mavebøjninger. Fordi det er jo det, der gør forskellen. Det er sjovt, hvordan det ligesom går igennem de her ting, vi gør som barn, at man gør mange af de samme ting. Så I må lige skrive ned i kommentarfeltet, hvis I også har gjort nogle af de her ting, eller stadig gør det. Number 6. Ej, det er så gode minder det her, når jeg tænker tilbage. Som barn skulle man selvfølgelig altid spørge om lov for at få en veninde til at overnatte. Og det var jo selvfølgelig ikke noget, man bare lige kunne gøre. Min veninde og jeg, vi ville altid lave en lille koreografi, en lille dans, en lille sang, for at få mine forældre overtalt til, at de måtte få lov til at sove der. Og det vil nok se nogenlunde sådan her ud. Mor og far, vi vil gerne spørge om noget. Ja, hvad siger I? Søde mor og søde far, vi vil bare spørge om, vi må sove sammen. Yeah. Ej, hvor I bare dygtige piger. Please, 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 please. Åh, ja, det er jo en skoledag i morgen. Hvis I også har fået lov af Johannes mor, så må I også godt. Number 7. Jeg er meget spændt på at høre, om der er andre, der også har haft den her diskussion med deres far, da de var lille. Men når vi spiste morgenmad om morgenen i hverdagen,
så var det ligesom først til mølle om, hvad man skulle se i fjernsynet. Min søskende og jeg ville selvfølgelig gerne se Disney Channel, og det var ofte sådan noget Hannah Montana. Og min far, han skulle se nyhederne, selvfølgelig skulle han det. Og han syntes jo, det var så irriterende, at vi sad og så noget latterligt ligegyldigt børnefjernsyn, som ikke havde noget indhold. Så jeg havde ofte den her lille pingpong med min far om morgenen. Og jeg var sådan... Ja, I kan se det her. Er det for noget åndssvagt noget, du sidder og ser? Nyhederne starter om 3 minutter. Kan vi skifte? Jeg gider ikke se det der kedelige nyhederne. Vil du ikke hellere lære lidt om, hvad der sker ude i verden? Mm. Jeg gider ikke se på det der. Man bliver dum i hovedet. Du skal ikke rulle øjne af mig. Du bliver kun dum af at se på det der. Vi burde se noget af nyhederne. Så kan du lære lidt om, hvad der sker ude i verden. Alting er så slemt ude i verden, og det gider jeg ikke se om morgenen. Jeg vil gerne være glad, jeg vil gerne hygge mig, jeg vil gerne se Anna Montana. Okay? Hey. Jeg har glemt, hvad nummer vi er nået til. Det her nummer. Da jeg var barn, der skulle man selvfølgelig indtale en mega sej telefonsvarer. Det skulle jo ikke bare være sådan en kedelig en. Sådan, hej, jeg kan ikke tage telefonen lige nu. Det var min i starten, men så skulle den lige ændres til noget lidt sejere. Så det blev ofte den klassiske, og man lige lader som om, at de ikke er der, eller et eller andet. Og så bare sådan, snydt! Ja, så snyde telefonsvaren. Den lavede jeg. Det gør man jo ikke rigtig i dag, men det gjorde jeg dengang. Eller hvad? Gør man stadig det i dag? Gør I det derude? Prøv at skrive det i kommentarfeltet. Det er Rebecca. Hallo? Hallo? Ej, det er ikke sjovt. Hvem er det? Snydt! Jeg har desværre ikke på telefonen lige nu, men du kan bare ringe tilbage eller lægge en besked, så ringer jeg tilbage. Hej! Det var god. Nummer 9. Jeg kan bare huske mine sådan late night cravings, hvor jeg sniger mig ned i køkkenet og lige så stille prøver at åbne et eller andet slik, cookies, chips, et eller andet. Bare lige en lille smule, og man skulle tænke sig om, fordi du kunne ikke bare tage. Man skulle sørge for, at det ikke kunne opdages. Shh. Tallet er 10. Jeg fik jo selvfølgelig lommepenge som barn, men nogle gange kunne man få lov til at lave nogle lidt ekstra ting for at tjene ekstra lommepenge. Og min far, han er jo en businessman, så han havde skjorter på hver evig eneste dag. Og den mand, han havde så ufattelig mange skjorter. Så jeg tjente penge ved at stryge skjorter. Jeg fik en 10'er per skjorte, jeg strøg, og så kan jeg godt fortælle dig, så pludselig, så skulle jeg bare stryge. Og det var faktisk meget hyggeligt. Jeg kunne bare tænde for fjernsynet og så bare stryge samtidig. Perfekt. 10 kroner. Gode nemt at tjene penge, så den kan I måske bruge derhjemme og lige være sådan, hey far, kan jeg ikke lige få en 10'er per skjorte og stryger? Nummer 11. Det her det er virkelig også et godt minde, jeg har fra da jeg var lille. Det med, at man sidder og ser fjernsyn sammen med ens familie, og så er filmen slut, og man skal i seng. Det er bare en lille smule hyggeligere at lade som om man sover, så ens far vil bære en op i seng. Det var så hyggeligt. Baby, du skal i seng. Du er ikke så gammel, ej. Det var alle de ting, jeg kunne finde på i den her omgang. Jeg håber, I synes, de har været sjove og underholdende. Husk at skrive ned i kommentarfeltet, om der også er nogle af de her ting, I har gjort eller gør. Eller hvis I har en anden sjov ting, som I gør. Det kunne også være sjovt at høre, om I har nogle sådan spøjse ting, I gjorde eller gør nu. Og så ses vi bare igen i min næste video. Hej hej!